shit, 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 shit. Okay, hej alle sammen. I har nok set på titlen, at jeg har simpelthen tænkt mig at klippe køn i hår. Og hvordan det kommer til at gå, det ved jeg virkelig ikke. Altså, det var faktisk meningen, at jeg bare ville gå til frisøren og få klippet pandehår, fordi jeg har i lang tid gerne ville prøve at have det, fordi det er sygt lang tid siden, jeg har haft det. Jeg har haft det, da jeg var mindre. Men det er ret lang tid siden, så jeg var sådan lidt, vil det overhovedet se pænt ud til mig nu? Jeg tænker jo hele tiden i YouTube-idéer, sådan hver gang jeg skal et eller andet, kan jeg filme det her, så jeg tænkte jo bare, hvorfor ikke bare klippe det selv, og så kan jeg filme det, så det er ligesom, det er lidt min plan. Og jeg har fået skaffet mig sådan en hårsaks. Jeg ved ikke, hvor god den er, for den er bare købt i normal, så det er jo ikke sådan en professionel en, men jeg tænker, det er bedre end en køkkensaks i hvert fald. Og så har jeg også en kam, og så en anden kam, som ligesom har den her spidse ende, fordi man, når man laver pandehår, så skal det vist være sådan en trekant. Man kan jo både få det der, hvor det er sådan meget lidt, og så kan man få noget, hvor det er sådan virkelig tykt, og jeg vil gerne have sådan lidt en mellemting. Så det skal ikke være sådan mega thick, men det skal heller ikke bare være sådan nogle mini hår. Jeg er så bange for, at det bliver grimt, men jeg tænker bare, hvis det bliver grimt, så må jeg bare sætte det op med spinner eller et eller andet, til det er groet langt nok til, at det kan komme bag mine ører, eller til jeg kan sætte det op. Så ja, jeg tænker, at det første jeg gør, det er ligesom at shape det, fordi det skal vist være sådan en trekant. Men det jeg er lidt i tvivl om, det er, altså hvor langt op skal trekanten være, og hvor langt ud skal trekanten gå. Det er sådan det, jeg sådan er mest nervøs for faktisk, fordi jeg er sådan lidt, vil det gøre en stor forskel efter, hvordan man laver trekanten? Det ved jeg ikke helt. Jeg har et spejl herovre, så det er derfor, jeg lige kigger herover. Og det er også det der med, at jeg er lidt bange for at tage for meget hår, så jeg tænker, at det er bedst at tage mindre end for meget, fordi så kan jeg altid lægge mere til. Og jeg tænker ligesom, at det skal gå til min øjenbryn. Jeg håber virkelig ikke, at den her video bliver sådan en prøver at lave pandehår fail video, og det bliver en how to make pandehår. Det kunne være lidt bedre. Er det mere end det her? Måske en lille smule. I really have no clue. Og det er sådan, hvor langt ud skal jeg lave trekanten? Det her, det virkelig svært at gøre på sig selv, fordi jeg kan jo ikke se for mit hår, imens jeg gør det. Min lille søster, hun er i skole lige nu, så jeg glæder mig ret meget til at se hendes reaktion, når hun kommer hjem, fordi det er sådan, hun har jo ikke set mig gøre det, så det er sådan, når hun kommer hjem, så har jeg bare pandehår. Og så håber jeg selvfølgelig, at det bliver pænt, og hun ikke kommer til bare at stå og flække af grin af mig. Men hun tænker, wow, Emily, that looks beautiful. Altså, alle de der fail-videoer, man ser, der tager de ligesom bare saksen og klipper, og så bliver det alt for kort. Så jeg tænker ligesom, at jeg starter langt nede, og så klipper jeg lige så stille op. Hellere bruge lang tid, end bare klip én gang, og så er det kort. Nu går vi bare i gang. Ej, shit, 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 shit. Jeg har sådan noget køkkenrulle her, så jeg tænker lige at gøre det ind over, så jeg tager lige med herover. Skal jeg starte med sådan her til? Jeg kan ikke fatte, jeg gør det her lige nu. Hvad laver jeg? Oh my god. Det er svært at klippe, fordi man kan jo ikke se, men jeg har gjort det. Hvordan gør jeg lige det her? Jeg kan mærke, at hele min krop den ryster seriøst, fordi at jeg er sådan helt shit, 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 hvad laver jeg? Og hvad nu, hvis det bliver grimt? Men det gør det ikke. Det bliver flot. Det eneste er sådan, jeg har jo haft midterskilning, så det er sådan, når jeg gør sådan her, det går sådan ud i siderne. Så jeg håber sådan lidt, når jeg har fået det vasket, og efter lidt tid, at så vil det jo sådan lade være med at lave sådan en streg i midten. Men det er jo på grund af, at mit hår, det har været delt op på den måde. Okay, nu klipper jeg lige lidt mere op. Det er bare svært, når man ikke kan se. Altså, men jeg må sige, noget af det mest satisfying i hele verden, det er seriøst at klippe i sit hår. Eller bare klippe i hår. Altså at være sådan frisør og stå og klippe hår hver dag. Det må være fucking satisfying. Jeg lavede også en TikTok for nogle dage siden, fordi at jeg sådan spurgte folk, hvad de ville synes, sådan, om jeg ville være pæn med pandehår, fordi jeg sådan, I didn't know, like, if it would look cute on me. Og der var okay delte meninger, men der var faktisk mange, der sagde, at jeg bare skulle gøre det. Også fordi det gror jo ud igen. Så det er jo det, jeg gør. Jeg kan ikke fatte det. Jeg har seriøst pandehår lige nu. Det er bare alt for langt. But like, I think it's gonna be cute. Hvis jeg bare kan finde ud af at klippe det lige. Altså, jeg tror, det kommer til at se fedt ud sådan her. Det skal bare lige klippes lidt op, men det er nu, jeg begynder at blive lidt bange. Fordi det er sådan, nu er det ved den længde, hvor lige om lidt, så kan jeg komme til at klippe for meget af, og det er jo ligesom det, jeg ikke skal. Okay, nu begynder jeg at kunne se. Jeg har haft midterskilning, så det er sådan, det går ud i siderne.
Men det håber jeg sådan med tiden, at mit hår fatter, at nu er det så nedad og ikke ud til siderne, det skal. Okay, der er et eller andet, der er gået galt her, prøv at se. Den her, den er meget længere end de andre stykker. Sådan. Okay, man kan også se, det er lidt længere herover. Man kan også klippe mest over i den anden side. Okay, det var lidt meget, jeg klipper i der. Åh oh, nej. Okay, det er faktisk okay. Jeg føler, det ser lidt skørt ud herude. Og jeg er sådan lidt, skal det gå sådan til min øjenbryn, så man ikke kan se dem? Eller skal det sådan højere op, så man kan se min øjenbryn? Jeg er sgu lidt i tvivl, hvad fjenden jeg lige stiller op. Shit, jeg synes, det er svært. Jeg er så bange for at klippe min øjenbryn af. Fordi det gider jeg sgu ikke. Bedre, nu har jeg det i fjeset. Okay, der er bare seriøst hår ud over det hele. Det jeg også var lidt i tvivl om med, sådan, nu når jeg gerne vil have pandehår, det var også sådan, når man skal udenfor, og det blæser, så kommer det jo til at stridte op. Det kommer til at se sygt skørt ud, og så sætter det sig jo sådan mærkeligt, gør det ikke? Altså jeg kan ikke huske det, for det er så lang tid, jeg har haft pandehår, så jeg kan ikke huske, hvordan det er. Og det er sådan, da jeg havde det, der var jeg så lille, at der tænkte jeg jo ikke over det. Men det er sådan, grunden til, at jeg også lidt havde lyst til pandehår, jeg tror, det er lidt fordi, at der er så mange, som, altså nærmest alle dem, jeg følger på TikTok, de har pandehår, og det ser bare så fucking nice ud. Så nu er jeg sådan, ved du hvad? Nu vil jeg være en del af pandehårklubben. Jeg tænker lige, at jeg finjusterer det og så videre, og så kommer jeg lige tilbage, når jeg er færdig. Min mor, hun hjalp mig lige med at klippe en lille smule mere, fordi at der var noget, ligesom, der var en lille bitte smule skævt, og det er lidt svært at gøre selv, fordi man kan ikke ordentligt se, men det her, det er simpelthen the final result. Og så tænkte jeg også lige, at jeg ville prøve, fordi at jeg plejer altid at sætte mit hår med pandebånd, så jeg vil lige se, om det stadig kan lade sig gøre, eller hvordan det kommer til at se ud. Så det hårbånd, jeg ligesom plejer at sætte den op med, det har jeg knækket, så jeg har bare lige lånt det her min mor. Men det er det samme, jeg plejer bare at have det i sort. I sådan nærmest alle mine seneste videoer, der har jeg nok set, at jeg ligesom har sat mit hår med det her. Så jeg tænkte, jeg vil prøve at se, hvordan det vil se ud. Altså kommer det bare til at stridte op, eller kan det overhovedet komme med? Det er det, jeg er lidt i tvivl om. Det kan måske noget. Jeg skal lige øve mig på det. Jeg tænkte, jeg også lige ville prøve med et glatte jern og sådan prøve bob det, eller vip det, eller hvad fjanden man kalder det. Jeg tager mit hår. Så er det sådan der. Ser det fedt ud, når jeg har gjort sådan? Det er bare sådan, der kommer et hul her i midten, fordi mit pandehår, det er jo vant til at være midterskilningen. Ja, det er simpelthen mit nye pandehår, som jeg selv har klippet, og jeg synes faktisk, det gik meget godt. Jeg var lidt bange for, at det ville blive sådan noget virkelig grimt noget, men jeg tror faktisk, jeg er meget tilfreds med det. Altså, jeg synes faktisk, det ser meget fedt ud. Og hvis I ikke allerede har gjort det, så kan I også lige gå ind og følge min Instagram og TikTok, og så håber jeg selvfølgelig, at vi ses i min næste video. Hej hej!